Ja. Så står klar. Der kommer lige 2 damer over. Okay, der er mælkis eller sådan noget. Der er 3 slags. Nej, 2. Lars, det er du fandme for stor til det der. Ja, jeg tager det ikke. Skal der lægge den? Kan vi lige få et billede af den ene? Ja, jeg synes, det er det er ikke mit. Jeg kan godt forstå, at vi har fået den rette. I skal ikke tage af, hvis I bliver syge af at spise den. Jeg står ikke med at være der. Har alle fået is? Tak. Jeg vil godt sige tak for et super godt klubmesterskab. I har gjort det rigtig godt. Der har været 42 spillere tilmeldt. Det synes jeg faktisk er rigtig fint. Der er godt 60 spillere i alt. Så godt så tredjedel har spillet med. Der er blevet spillet 92 kampe. Og de 50 er blevet spillet her i dag. Og der er nogen, der er blevet drevet lidt rovdrift på. Oliver, han var syg i onsdag, så han har spillet rigtig mange kampe i dag. Det synes jeg, han har gjort det godt. Hvem er Oliver? Ja, hvem er Oliver? Kender ham ikke? Han spiller ikke her. Vi har, der er 15 guldmedaljer, 15 sølvmedaljer og 13. Nej, ja, 15 sølv, 15 guld og 13 bronzemedaljer. Så har vi en stor pokal, det er en vandrepokal, som går til en spiller, der har gjort det rigtig godt på alle punkter. Så har vi en årets fighter, som går til den spiller, der har gjort sig bemærket og har gjort en god indsats og kæmpe bra. Og så har vi årets smiley, som er den spiller, der har mødt glad og spillet og været god kammerat hele året. Så der bliver delt vandrepokaler ud. Det bliver delt ud, så man har dem for et år, og så kræver vi dem ind, og så får vi sat nye navne på til næste år. Så der står altså navn på dem, og man kan se, hvem der har haft dem alle de andre år. Så skal vi i gang med det alvorlige. Mange af jer har jo spillet rigtig mange kampe og finaler og alting. Og lige meget om man har vundet eller tabt, så har man gjort det godt, og alle skal have ros og klap, og jeg synes, I har været rigtig, rigtig gode. Jo, tak. Så skal vi se nogle spillere heroppe, og når jeg nævner, så kommer I lige op og står, og så får I pokaler, eller medaljer alle sammen. Og så kan man knipse et billede eller to, hvis der er mor og far eller nogen andre. Så vi starter med U11, og vi starter med damesingle, og guldmedalje går til Emma. Og sølvmedalje, det går til Naja. Og bronzemedalje går til Selina. Kan du knipse et billede? Ja, det tror jeg godt.
Så har vi U11 herresingle, og guldmedaljen går til David. Og sølv går til Johannes. Og bronze går til Oliver. Det må hellere gøre det rigtig fint. Det er ikke så skidt. Jeg kan kigge i år. Nej. Nej. Ja. Så har vi U11 double, og det har været en god blandet forsamling, fordi det er både damedubler, herredubler og mixer, der har spillet mod hinanden. Og det kan man faktisk også se i resultatet, fordi det er faktisk alle tre kategorier, der har vundet. Så førstepladsen går til Emma og Maja. Og andenpladsen, sølv, går til Selina og Mathias. Og tredjepladsen går til Johannes og Oliver. Hvor ser du dig ned, Mark? Ej, I skal ikke gå endnu. Så skal man... Er I alle sammen med? Også lige. Du tog bronze. Jeg tror godt, Så tror jeg, det er fint. Så har vi U13 single, og på en førsteplads har vi Mikkel. Og på en anden plads med sølv har vi Jakob. Og på en tredje plads har vi Anna. Nej, det er godt. Så har vi U13 double, og på en